Hej, det her er min tegneserie. Velkommen til det første afsnit. Hej, det her er mit værelse. Lad os gå hen til parken. Det her er så parken. Så I det også, hvad mund det var? Eller var det bare mig? Hvad var det mund? Tror I det var et dyr? Eller et menneske? Husk at se det næste afsnit. Husk at like videoen, hvis I vil se mere. Hvis I syntes den var sjov, så skriv det i kommentarfeltet under videoen.